Åh, hej folkens! Jeg har en god nyhed. I ved nok, vi længere har haft den her Robin Samsung Robin Car Notifier til Android-mobiler og Android-tablets, hvor I kan få notifikationer, altså beskeder op i toppen heroppe, hvornår at vi har uploadet en ny video. Og jamen, så kan I bare gå ind og trykke på det her lille ikon, og så kommer jeg automatisk ind i vores video. Det er en super fed feature, jeg ved, der er en del af jer, der bruger det. Og der har været så mange forespørgsler. Robin, kan det ikke godt komme til iPad? Og det kan jeg også godt forstå, fordi der er ufatteligt mange af jer, der ser os på iPads. Der er lidt over 2 millioner visninger på iPads hver måned. Så ja, der er rigtig, rigtig mange på iPad. Og det vil vi selvfølgelig også rigtig gerne lave et app til jer med. Og det er noget, der har jeg har brugt en del tid på at finde ud af, hvad kan jeg egentlig lave, fordi jeg vil rigtig bare gerne lave et app, der bare sørger for at give jer de her notifikationer. Problemet er, at Apple, det er ikke okay med dem. De skal kunne lidt mere. Så jeg har sådan tænkt, hvad skulle Apple kunne lidt ud over det? Så lad os åbne op for den her. Du kan se på App Store nu, der er der et nyt app, der hedder Robin Samse. Du kan bare søge efter det oppe i toppen, efter Robin Samse, og så kan I gå ind og hente det. Ligesom I også skal hente det til Android. Det er by the way kun til iPad lige nu. Jeg ved ikke, om jeg laver en iPhone-version, men der er ikke særlig mange, der bruger iPhones til at se os med, som der er iPads. Når jeg har hentet det, så skal I gerne lige åbne det, selvfølgelig. Og jamen, så kan I få lov til at se det. Det er sådan, det ser ud. Det er rimelig basic, men det, der man kan gøre, det er, at man kan se alle de nyeste videoer, vi har. Jeg kan scrolle op og ned i dem. Og så her, der kommer der til, at der er nogle forskellige nyheder. Fordi jeg ved, at der er rigtig, rigtig mange af jer, der har iPads, som der ser os på iPad. Som der ikke både, som der for eksempel ikke har en YouTube-bruger, I har ikke Facebook og sådan noget. Og det gør det rigtig, rigtig svært for os at fortælle jer nyheder. For eksempel, at vores postboks snart forsvinder, fordi at den er lukket for lang tid siden. Men at vores adresse også snart er slut. Det kan I læse mere om i nyheden, by the way. Og det gør det rigtig nemt for os at give jer nogle informationer osv. Så det er det selve appet, det kan, men der er også en anden feature. Hvis du f.eks. lige sidder og kan se, hvis vi ser YouTube-videoer eller bla bla bla, jamen så kan den her modtage beskeder. Nu sender jeg lige en til den. Jeg kan se her ved toppen, der står der, at der er kommet en ny video. Hvis du trykker på den, så skulle den gerne... Ej, hvor pinligt, hvis det ikke virker lige i det her tilfælde her, ikke? Nå. Det virker så ikke lige i det tilfælde der. Ved du hvad, det kan ske. Trykker vi lige igen, sådan der. Det, du skal ikke tage af, den her iPad er lidt langsom. Det er en iPad mini, den første af dem, så den er ikke særlig hurtig. Så det tager lidt tid med den. Den er lidt sløv, men det vil være hurtigere på en ny iPad. Men du kan se, at den går direkte ind i videoen. Så. Kom så. Det er det, som det app her kan. Og det er også rigtig simpelt, men det er en rigtig, rigtig fed måde at for os at kunne fortælle jer, hvornår der kommer en ny video, fordi vi ved, at der som sagt er rigtig mange, der ikke subscriber. Jeg kan virkelig ikke anbefale jer nok at gå ind og oprette jer en Google-bruger og gå ind på YouTube med den. Jeg kan virkelig ikke anbefale det mere, end jeg allerede har gjort, fordi det er virkelig, virkelig en god idé. Men det er vores nye app, og I kan gå ind og downloade. I må meget gerne skrive, hvad I synes om det. Og ja. Ellers så ved jeg ikke, hvor meget med der andet at sige. Jeg vil sige rigtig mange tak for jeres med, folkens. Og ja, se jer.